velkommen til Fantastisk Videopodcast med ting og sager. Med masser af ting. Ja, ja. Må jeg starte? Det kan du tro. Ja. Store æsker. Ja, jeg har store æsker og ikke æsker. Se lige her, hvad de har genudgivet. Horror on the Orient Express. Koster stadig 800. Kommer sådan to rigtig lækre bøger. Og så vil nogen jo selvfølgelig sige, hvad med alle de fantastiske ting, der lå løst i bokssættet, som man kunne bruge til alt muligt. Men svaret er jo, at man får en pdf med, så kan man jo selv printe dem og bruge dem lige så åndssvagt, man vil. Ikke? Jeg gætter på, at de alle sammen er fuldstændig afbildet inde i bøgerne, men man har jo ikke lyst til at klippe klister i sine bøger. Men så bare husk at få en pdf med, så er der ikke noget problem. Det er jo et klassisk Call of Cthulhu-eventyr. For nye verden. Og mens vi er i gang med Vakeo, som pludselig ryster ud af ærmet, se så her. Et RuneQuest startsæt med reglerne, helt mindre end fire bøger i, og eventyr, og handouts, og maps, og hvad har vi ikke lige for lov at se bagsiden her. Det er 270 kroner. Og eftersom det er den nye deal her med Chaosium, så, så får man selvfølgelig også en pdf med til den. Så. Nu med pdf. Ja, nej, det har de kørt et stykke tid. Ja, men det er noget nyt, at Chaosium er på, fordi der er masser af de små firmaer, som har... Jeg er mistet for i to sekunder herover. Ja. Det er da ikke Chaosium, der har RuneQuest længere? Jo, det er der. Igen. Okay. Jo. Okay. Hold dig ude med spilafdeling. Chaosium har RuneQuest. Terraforming Mars er måske et af de bedste brætspil, jeg nogensinde har fundet. Nogensinde har spillet. Jeg synes virkelig, virkelig, det er godt. Nu kommer så her The Ares Expansion, som i virkeligheden er en standalone, fordi det her det er kortspillet baseret på Terraforming Mars. Så princippet er lidt det samme, men i mindre målestok, ikke også? Og måske lidt hurtigere at gå til. De estimerer, det tager en time at spille, det kan man i hvert fald ikke spille Terraforming Mars på. Så 450, I får lige et billede af, hvordan komponenterne ser ud. Og som sagt, der har jeg ikke prøvet det nu, men altså, hvad som helst, der har noget med Terraforming Mars at gøre, har mit blod gå. Så, det. Så har vi fået en Weber og Timothy Zahn-bog her med Thomas Pope. I Underverse-systemet til 250 kroner, og det er den fjerde bog i Manticore Ascendant. Så de sprøjter bare de der Underverse ud, så. Men de er jo også populære. Så. Toji Onibuchi, som har vundet en masse priser, har udgivet den her Goliath til 250. Sig det lige igen. Toji Onibuchi, men jeg ved ikke, om du udtalte sådan. Det er bare mit gæt på, hvordan det siges. Jeg synes, det er cool, ja, men tak. Ja, det er vildt fedt. Bare fordi du kan. Nu fik du hyldet mig helt ud af det. Ja, hun har vundet flere priser. Det her er en enkeltstående science fiction bog. Og den foregår i 2050, og det er sådan, at jorden er lige så stille ved at blive tømt. For der er alle de her space colonies, og alle folk vil hellere bruge derude, for der er bedre plads, og der er bedre forhold, og der er bedre. Og så er der altså de her få mennesker, som er tilbage på jorden, som prøver at overleve med, hvad der nu er. Og samtidig kan de se, at det bliver mere kannibaliseret hele tiden, fordi det er jo sådan noget, ej, se, der er mursten for et hus, der ikke bruges mere, dem kan vi tage og transportere ud til kolonierne og bruge derude, og så videre, og så videre. Så jorden bliver mere og mere forfalden i takt med. Så, det. Hun har som sagt vundet en masse priser, så det kunne være, det var værd at tjekke ud. Så har vi fået The Ultimate Encyclopedia of Fantasy. The Definitive Illustrated Guide. 250 kroner. Og det her, det er en virkelig lækker bog. Den indeholder en hel masse historier om fantasy, og hvordan fantasy er blevet til med flotte billeder. Se, der er for eksempel en flot fyr, vi alle sammen kan huske fra en eller anden film, vi engang så. Hvad hedder det? Ja, ikke? Okay. Ja. Den har en masse oplysninger om fantasy. Så har den listet en hel masse forskellige fantasy-film med billeder fra filmene. Se bare der. En af mine yndlings her. Clash of the Titans. Men også tekst, der er meget, meget tekst. Og der er masser af tekst, som handler om de forskellige, fordi de nævner de forskellige film, og hvornår de er udgivet, og hvornår de er fra. Og så fortsætter de bagefter med at have en hel masse om forskellige personer, der er dukket op i fantasy-historier. Det var sjovt, at jeg tager Edward Scissorhands ind som en fantasy, egentlig. Ja. Ja, hvad vil du ellers kalde det? Drama, whatever. Se her. Historier om gammel fantasy og ting og sager historier. Og så fortsætter den faktisk med at gå over og snakke bøger. Der kommer nogle tv-serier først, og så går den over, og så har den en masse forskellige fantasybøger listet, og hvad de handlede om, og hvem der har skrevet dem, osv. Og så slutter den af med nogle forskellige computerspil og konsolspil og sådan noget. Alt i alt, ikke?
Alt, hvad der har med fantasy. Jeg så lige et billede af noget Warhammer et eller andet sted, der og jeg bladrede også. Og Wonder Woman. Ja. Så der er bred. Der er en meget bred vifte. Lækker, lækker bog til 250 kroner. Så. Jamen, det er din tur. Du sagde, at den her kunne være værd at tjekke ud. Jeg tænker, ja. Hvad er det egentlig, der gør, at man tjekker ting ud? Det plejer at være noget med, at når det tegnes, det ser flot ud. Det er flot tegnet noget. Her er en titel. Six Sidekicks of Trigger Keaton. Og det der ord sidekicks, det fik mig til at... Det må jeg lige tjekke ud. Og det er verdens mest forhatte actionhelt, som dør. Og hans seks sidekicks skal prøve, eller vil prøve at finde ud af, hvorfor. Hvorfor de egentlig ved det, det synes jeg er sjovt. Den er, hvad skal vi sige, lidt altså den cartoony stil, ikke? Men den, jeg faldt for det. Det Image gør det igen. Det er volume 1-6, og det er... det er nummer 1-6 i volume 1, og så til 155. Og her er de seks sidekicks. Et sidespark, det er skønt ord, altså. Super. Nyt, og det fik jeg sagt, ikke? 155. Det gjorde du. Batman vs. Ra's al Ghul, og det er Neil Adams, vi har taget med, fordi det er Neil Adams. Og så fordi han havde jo et dyk, synes jeg, hvor han næsten blev en karikatur af sig selv. Men her har vi ingen Batman, men Batman 1, 2 og 3. Hvem skal være Batman i stedet for Batman? Ja. Tegninger, vi kan ikke åbne den, men tegninger er i orden. Altså man kan sagtens nyde den for det, og det er Neil Adams selv, der står for plottet. Det er måske ikke det, men det er et must alligevel. 225 fra DC i Heart. Over hos, hvad skal vi kalde det? Marvel? Skal vi kalde dem det? Over hos Marvel, der kørte Daredevil med temmelig nærliggende at kalde Chip Marvel. Zdarsky. Ja. Han dukker op alle vejen nu som forfatter, ja. Fordi han har virkelig gjort et fantastisk run her, og alle mulige andre steder er han i gang. Nu er vi, det forfærdelige ord, lockdown. Det er så heldigvis inde i et fængsel. Det har ikke noget med sygdom at gøre. Fanger utrolig godt stemningen i et fængsel. Jeg har ikke været der. Jo, det har jeg nu, men ikke som kunde. Og fabelagtig godt tegnet af alle fire tegnere, tror jeg. Men de fanger ind i stilen og går med på fortællingen, som jo er tung. Og alle er med. Altså, der er cameos af Spider-Man. Og det er den syvende i serien, ja. Og jeg har set Spider-Man nu. Var det godt, ikke? Hold op, det var godt. Jeg er næsten ikke kommet mig. Der er Reed Richards, der er Iron Man, der er The Lot. Og mere af The Lot, det er Avengers West Coast, som er noget ældre noget, og det her, det er volume 5, og det er jo The Scarlet Witch, der har hovedrollen, og her kan vi se, hvordan blandt andet hun er mean og nasty, og det er John Byrne, der tegner. Vi tager også lige et indtryk her. Og det er fine ting. Altså West Coast Avengers med Hawkeye, fik jeg vist ham igen, til 360. Ja. Ikke 400, 360. Det synes jeg er fedt. Fra Marvel. Det er meget godt, fordi de fleste af dem er faktisk efterhånden stedet til 400. Yes. Og over fra Marvel har vi også The United States of Captain America. Altså forskellige Captain America'er og drøner rundt over, og du får et super flot, hvad hedder det, omslag af... Hvad hedder han? Alex Ross igen. Og der er, vi møder forskellige Captain America, jeg vil ikke vise dem alle. Men rundt i staterne møder forskellige udgaver, som jeg vil også være Captain America. Kan det? Ja, det gik det jo egentlig meget godt. Der er forskellige ting og sager nede bag, vi tager lige nogle forsider. Den er afsluttet. Det er en miniserie. De er alle sammen til 165. Synes vi godt om. Og så kommer Monday, og så kan jeg heller ikke lade være med at tage den ned. Det er Peter Grant, som er politimand, og som også kan noget med lidt okulte sager. Og han er så oppe imod en vareulv. Og også gode tegninger, synes jeg, fanger stemningen på den der britiske... foil-stemning. Det er så en anden tid. Vi tager lige vareulven, når det nu er om vareulve. Super fint. Bogsøren Aranovic er jo voldelig populær. Helt, altså, det der er, tror jeg, 10. bind i...
det tegneserie run, der er kommet. Men altså, jeg har ikke læst de ni andre. Jeg har hoppet på her, og det lykkedes fint. Okay. Altså, for mig. Det kan også være mig, der er noget galt med. Men her kan man se, nå, det kan jo være enkeltstående. Monday, der er flere. Hop på her, få fat i resten. Genialt. Underholdende. 165 fra... Titan. Det så jeg godt. Og så fra Danmark, andet lille land, der har vi Frank Biancarelli og Louis Trondheim. Zoom udgiver Carmela Krim. Carmela Krim. Whatever. Som, der er et lille bitte billede her, og masse hvid og meget lidt tekst, som jeg vil fortælle om. Der er en gangster, der er myrdet, og ingen ønsker at finde ud af, hvem der stod bag. Det bliver en sag for Carmela Krim. Og det er altså godt, hvad skal man sige, tegnet på den måde, som man godt kan lide, det er en, hvad hedder sådan en, europæisk tegneserie. Fanger stemningen på gaderne. Rigtig fint, og det er sjovt, at Louis Trondheim tegner, og han kan jo så meget, for han har også lavet denne her, en lidt anderledes ting, The Fly, som er, hvad skal vi kalde det, en mere klart cartoony ting, men man kan ikke lade være med at komme til at grine lidt af det, så her. Meget. Fluer er irriterende. Madger endnu mere, men man kommer til at holde den her flue. Og det er sgu godt for tællearbejde. Altså, jeg synes, at madger er ulækre, men fluer er irriterende. Ej, ja, de altså, kilder. Det er jo selvfølgelig ikke fedt at finde madger, men 135 i hvert fald fra Papercuts. Ja. Værd at tjekke ud. Kan du så ikke også synge, jeg er fluen, Superdur? Jeg er fluen, jeg har vinger på. Ja, jeg elsker det. Det skal du tro, jeg kan. Sejt. Yes. Okay, have en rigtig god dag. Tak for i dag.